rigtig hjertelig velkommen til 10. episode af Takketagen. Vores foretagen her, den har efterhånden været besøgt af mange forskellige mennesker, og jeg synes, det er så berigende og så inspirerende at møde de her mennesker, som vi får lov til at snakke med. Det er jo mennesker, som har nogle forskellige passioner, nogle forskellige udfordringer i deres liv, en forskellig mentalitet, indstilling til livet og mange flere ting. Og specielt det her med passioner og mentalitet og indstilling til livet, det tror jeg virkelig kommer i højsæde i dag. Yeah. Vi sidder her faktisk med en fyr, som vi har ikke noget personligt kendskab til ham. Nej. Og det er dig, Simon. Jo. Velkommen til. Mange tak. Simon, personligt, der har jeg jo fulgt dig ret længe faktisk. Jeg tror lige siden, du måske har haft en 5-6.000 følgere på Instagram. Og hvad er du oppe på nu? 26.000 eller sådan noget? 26.000. Det er fandme stærkt. 26.200 for at være helt korrekt. Sådan. Jeg følger jo lidt med. Ja, ja, det skal du jo, selvfølgelig. Og Simon, hvis man ikke lige ved, hvem du er, ja. Er du så ikke lige mand for lige at fortælle bare lidt kort om dig selv? Jo, men det kan jeg godt. Jeg hedder Simon Henriksen. Jeg er nok mest kendt for nogen, fra KOTS, fordi jeg har bokset KOTS, Underground Street Fight, ja. en undergrund, Fight Club, hvor jeg har bokset. Så der er nok nogen, der kender mig derfra, ellers så har jeg trænet thai-boksning og trænet en masse forskellige kampsport i en stor del af mit liv, du ved. Ja. Og jeg bokser en masse forskellige ting, træner en masse forskellige ting, thai-boksning, boksning, karate, taekwondo, progressive fighting systemer, med kæppe i Spanien. Jeg træner en masse forskelligt. Kickboxing, MMA. Okay. Og det hele der er meget træning. Der er meget træning. Jeg træner en masse forskelligt. Du ved. Så det er bare lige for at fortælle lidt om det. Du ved. Og hvor gammel er du? 28. 28? Ah, okay. Ja, okay. Så det er ikke familiefar eller noget endnu? Nej, jeg er ikke familiefar. Nej. Okay. Helt sikkert. Hvad hedder det, Simon? Ellers så bokser jeg fra Brøndby. Jeg er Brøndby-hooligan. Ja. Og det er faktisk mere eller mindre det. Okay. Helt sikkert. Simon, det her det er jo en podcast, hvor vi også nogle gange forsøger at nedbryde nogle tabuer igennem nogle helt low-key, venskabelige samtaler. Ja. Og det her med, at du siger, at du er bokser og hooligan, synes du egentlig, det er et tabu i Danmark? Altså, er det noget, vi ikke så meget snakker om, eller hvad? Jamen, det er det jo. Ja. Altså, det kommer nok også lidt an på, hvordan man har det med det, du ved, ikke? Ja. Og det kommer også lidt an på, hvad det indebærer. Ja. Altså, fordi nogen, når folk de tænker på hooligan, så sammenligner de det jo bare med ballade og slås med politiet, du ved, og uskyldige mennesker, der bare bliver smadret i S-toget på vej hjem, eller ja, ja, ja. Hvad ved jeg, for mig er det jo noget helt andet. Ja. For mig er det en helt anden ting, det er en helt anden grund til, at jeg gør det. Ja. Der ligger en dybere mening bag, du ved. Ja. Ligger ikke at bokse på gader og stræder, og ligger og smadre uskyldige mennesker, eller andre fans fra forskellige klubber, fordi han har en FCK-trøje på, eller fordi han har en OB-trøje på, eller hvad ved jeg. For mig er det ikke sådan. Nej. Så det er ikke ligesom Green Street Hooligan, altså det der engelske film, man ser, hvor folk bare smadrer hinanden, når de ser hinanden. Okay. Nej, men jeg er godt klar over, for mange, så er det jo tabu, fordi at de sammenligner det med ballade, slåskampe med politiet, smadrer stadion ad, romerlys og ballade, rones kline over det hele, ikke? Og det er der jo også. Ja, ja, ja. Og det er jo også en del af det. Og det vil det altid være, det er sådan, der. Men for mig er det noget andet. Ja. Kan du fortælle os, hvad det er? Altså, hvad vil det sige at være en hooligan for dig i hvert fald? Jamen, altså, for mig, der gør det jo... min egen personlige årsag og grund til, at jeg gør det, det er fordi, at jeg kan godt lide, at... på en anden måde sagt, med alle de år, jeg har trænet, og med alt det, jeg træner, den eneste måde, jeg kan få det afprøvet på, den eneste måde, jeg sådan rigtig kan se, hvor jeg er henne, sådan... rent niveaumæssigt, hvor meget jeg har rykket mig for sidst. Ja. Du ved, alle sådan nogle ting, der kan jeg se, om det har givet, altså båret frugt, om alt det hårde arbejde, al den hårde træning har betalt sig. Mm. Så du, hvad mener? Ja, og jeg er jo tit og ofte, fordi når bedre form du er, når mere du har trænet, når mere du har gjort ud af det, og kæmpet for det, når bedre er du stille, når du kommer ud sådan et sted. Ja, okay. Altså til at slås med hinanden? Ja, eller? Ja, præcis. Til at slås med en anden ting er også, at det giver, altså det er jo en sindssyg, hvad kan man sige, det der med at skulle orientere sig med så mange mennesker, du ved, det er en skal overblik, en overblik, det er en orientering, det er en orientere sig, det er overblik, og det er det er nogle helt andre ting, du skal tage forhold til. Ja. Kan du følge mig? Ja. Det er nogle andre ting, i hvorimod hvis du bokser en mod en, eller når det er bare en masse mennesker, der har, du ved ikke, der er en masse at holde styr på, men men det er i hvert fald en af grundene til at gøre det. Jeg gør det også for at afreagere, jeg gør det for at hvad kan man sige, at komme ud med en masse aggressioner på en ordentlig måde, hvor vi alle sammen mødes, er indforstået med, hvad der foregår, hvordan vi gør det. Vi er fair og square. Det er lige på hårdt, råt og brutalt. Mm. Vi er alle sammen indforstået med det. Okay. Ja. Der er spilleregler. Der er spilleregler. Ja. Det er fair and square.
Nogle går hårdere til den end andre, men det er sådan, som det er. Nogle lader sig blive revet med, og nogle kommer op i et tempo og et niveau, hvor man bare kører på. Kan du følge mig? Ja. Altså, og så er det jo svært, når man bare er i gang. Du ved, man bare lige pludselig. Det kan du godt. Jeg vil gerne have den der fucking power, altså, som er. Altså, fordi Simon, der hvor du inspirerer mig exceptionelt meget, det er netop med det her træning. Fordi hvis jeg sidder derhjemme, eller ligger inde i min seng derinde, og jeg er lidt træt det der, og jeg ikke orker at gå ud og træne, så skal jeg fucking bare se en af dine stories, og så kommer jeg ud. Tak. Altså, fordi tusind mange tak. Der er ingen fucking undskyldninger. Altså, det er bare det der op og i gang, ud og løb, fordi lad være med at se dig tilbage. Kom ud og nå din drømme, din mål, uagtet hvad fanden det er, du drømmer om, og kom ud og træne. Lige meget, hvad er det så, Anna? Hvordan er det, at du har opbygget faktisk nu en Instagram også, for nogle følger, kan jeg tænke mig til, som faktisk ser op til dig, når det kommer til udelukkende det her træning. Altså, havde du nogensinde regnet med det? Aldrig nogensinde. Jeg er meget bæret. Jeg må også særlig nu om, du ved, nogle gange, så får det sådan helt, at bliver helt paf. Ja. Det er ikke, hvad jeg skal sige, du ved, fordi... Nej. Folk stopper dig også på gaden og tager billeder og sådan noget. Jeg har en fantasi med, det vil stikke af på den måde, du ved. Jeg har flere hundrede mennesker, der skriver til mig, at jeg er motiverende og inspirerende, og at jeg har hjulpet dem og løftet dem, og jeg har rigtig, rigtig mange mennesker, der spørger mig til hovedet som alt muligt, du ved, og jeg er meget bæret, du ved. For mig er det en kæmpe stor ting, det betyder meget for mig, at mennesker ligger så meget i det, fordi jeg gør det af hele mit hjerte. Så hvad er det, det er super vigtigt for mig. Ja, helt sikkert. Gør det også for at hjælpe. Gør det for at motivere. Jeg vil ikke gerne hjælpe, præge, påvirke. Hvis folk har spørgsmål, så svarer jeg. Efter bedste evne. God stil. Altså, hvad jeg ved. Hvad jeg har af erfaringer og viden. Jeg er ikke på noget, jeg er ikke klar over, eller noget, jeg ikke ved. Men altså ellers, så nej. Jeg har aldrig regnet med, at det stak af på den måde. Nej. Er det svært at balancere mellem, nu tænker jeg, fordi nu kan det være, at du er blevet rollemodel for mange mennesker. Er det svært at balancere det med at være hooligan, og så at være et rollemodel for unge mennesker? For jeg tænker med hensyn til, for eksempel, nu laver du også personlig træning og sådan slags ting, ikke? Er der noget, du selv tænker over, for eksempel, at du ved jo godt, at være hooligan, det indbærer også, at man skal ud og afreagere på, med vold, for eksempel, ikke? Og ud og slås. Er du bange for, for eksempel, der er nogle unge, der ser op til det, og også gør det, for eksempel? Er det noget, du har tænkt over? Ja, altså, jeg tænker over det, jeg sender ud, i hvert fald. Jeg prøver at tænke over de ting, jeg deler, for at præge og påvirke, i den bedste retning, og efter bedste vis, fordi et er, hvad jeg gør, hvad jeg synes er blæret, og hvad jeg elsker, og hvad jeg holder af, du ved, og hvordan jeg har det. Noget andet er, hvad andre mennesker synes. Ja. Bare fordi jeg har det sådan, er det jo ikke ens betydning med, at det er rigtigt. Nej. Men altså, det jeg prøver på, og det jeg gør, det er, at jeg holder tingene adskilt, snakker ikke om de her ting. Hvad folk de vil, og vælger, det styrer de selv. Jeg blander mig ikke i det. Jeg kan jo godt forstå det. Jeg vil aldrig nogensinde, hvis det endelig var, der nogen, der kom til mig og tale om de her ting, eller spurgte ind til det, så vil jeg svare meget forsigtigt og påpasseligt. Jeg vil aldrig sige noget, jeg ikke kan stå inden for, eller sige noget, der som ikke skulle ud. Ja. Men hvis der kommer en ung mand, som har leget med tanken, og som godt kunne tænke sig at prøve det her af, så vil jeg godt kunne forstå det. Og så vil jeg sige til ham, at så vil jeg dele de ting med, om jeg vil kunne, du ved. Og så vil jeg godt kunne forstå det der, ikke? Ja. Altså, det vil jeg. Okay, sygt. Men er der nogen, der ikke, er der nogen, der måske ikke forstår, der er nogen, der ikke synes, det er fedt og sådan noget, men det er fair nok, fred være med det. Vi har hver vores sine ting, du ved. Jeg ligger ikke så meget i det. Nej. Og jeg ligger heller ikke så meget i, hvad hedder det, du ved, jeg er, som jeg er, du følger mig. Du kan ikke mærke på mig, at jeg laver de der ting. Nej, selvfølgelig. For eksempel, når jeg træner, så snakker vi jo ikke om street fight eller hooligan eller alle mulige andre ting. Nej. Der snakker vi om træning, og vi snakker om kost, og vi snakker om træningsøvelser. Ja. Vi snakker om, jamen, om at være aktiv og få brugt sin krop og bevæge sig, udføre øvelserne rigtigt. Alle de der ting. Så jeg holder det helt adskilt. Vi holder det fuldstændig adskilt, du ved, ikke? Og altså, når folk spørger og skriver til mig, så altså, der er der også tit, jeg ikke svarer på ting. Det er godt lige at... Men altså, ellers... så er det som det er. Ja, okay, fedt. Jeg tænker, vi også lige skal sådan, kigge på sådan, i forhold til Instagram, i forhold til fremtiden, tænker jeg, hvad har du nu? Nu siger du selv, at det er kommet meget pludseligt, det her med Instagram, og du har fået mange følgere, og du selvfølgelig er mega taknemmelig over det. Men tænker du, at der er et eller andet, du kan bruge det til sådan, sådan karrieremæssigt? Altså, helt sikkert. Ja? Jeg har selvfølgelig gjort det af nogle årsager. Og den ene, den er, at da jeg startede med den her Instagram, gjorde jeg det, fordi jeg havde en masse kammerater og venner, der havde det her, og så tænkte jeg på, jeg laver også det lort der. Okay, altså bare Instagram, mener du? Ja, Instagram. Jeg havde det ikke, du ved. Og så kom jeg i gang, og så tænkte jeg, fuck det lort, man. Jeg skal også have det. Og så startede, og så fik jeg måske 100-200 følgere. Ja. Og så sagde jeg til en kammerat der, og så sagde jeg til ham, hvad hedder det? Jeg gør det af økonomiske årsager. Kan du følge mig? Ja. Jeg gør det, fordi jeg ved, at jeg på et eller andet tidspunkt vil måske kunne leve det her. Jeg gør det selvfølgelig også for at motivere, inspirere, præge og påvirke
hvad hedder det, unge mennesker, løfte dem op, få dem gang, mand. Ja. Altså, ja. gør det på min måde i hvert fald. Ja. Men det var grund til, at jeg gjorde det. Og lige pludselig så tog det bare fat. Jeg har selvfølgelig ikke været, det er jo selvfølgelig ikke selvforskyldt. Jeg har haft nogle mennesker, der har hjulpet mig med det her. Og jeg har haft nogle gode mennesker omkring mig, som har kunne promovere, markedsføre, reklamere, lave nogle fede videoer, commercial-serier eller reklamefilm, hvad fanden det hedder, for mig, du ved. Få sat en masse øjne på mig, hjulpet mig med de her ting. Mm. Så det er helt klart hjulpet han. Det har hjulpet mig rigtig meget. Det er godt, at jeg kommer med det, jeg gør, og hvad hedder det, jeg har de ting i bagagen, som jeg nu har, og er den, jeg er, men jeg har ikke kunne gøre det alene. Nej. Så tror du, det er noget, man kommer til at se mere til, at der er nogle hooligans, der faktisk bliver et lidt mere en offentlig person, altså sådan der, og deler ud af sig selv på den måde, som du gør? Fordi jeg har ikke set det før. Altså. Nej, jeg tror det er derfor, du har så mange følger, fordi det også er en lukket verden på en eller anden måde, at folk, at de er så nysgerrige. 100%, og jeg tror også, at det er fordi, at jeg skiller mig ud fra mængden, du ved ikke, og folk nemlig lige præcis ikke har set det før. Ja, som præcis. Siger, ikke? Ja. Altså, for at lige slå det fast, du ved, så er jeg ikke mere end andre, jeg har det ikke sådan. Du ved, jeg er ikke mere end nogen anden overhovedet. Jeg gør bare min ting, jeg gør, hvad jeg tror på, hvad hedder det, hvad jeg holder af, hvad jeg elsker. Lever under for, det er faktisk det. Kan du følge mig? Jeg filmer lort, og folk synes, det er blæret. Jeg skiller mig ikke ud for noget, jeg ikke er. Jeg har ikke noget facadedyrt, kan du følge mig? Jeg render ikke udgiver mig for noget, jeg ikke er. Jeg er som jeg, 100%, af hele hjertet, hele vejen, og det er sådan, det er. Okay. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Man kan stå inden for i hvert fald, hvad man laver. Det vil jeg sige. Men altså, for at komme tilbage til det, du snakker om, du ved, så er du ret, for jeg har heller ikke set det før. Nej. Jeg tror også bare, det er det enestående, fordi nu lever vi i et lille land på 6 millioner mennesker der. Så hvad hedder det, og der har ikke været særligt, der er ikke snakket særlig meget om de her ting, og sådan som underground og bærenokkel og alle de her ting, for eksempel lightweight thai-boksning med skaller og sådan noget, det er jo ikke lovligt her i Danmark, grund af Dansk Muay Thai-forbund og MMA-forbund, de vil ikke have de der ting, på grund af, der ikke er handsker, og på grund af, der ikke er udstyr, og på grund af alle de der ting, der er nogle regler, der gør sig gældende. Ja, okay. Er alle dine venner også altså i det miljø, i hooligan-miljøet, eller du har alt? Jeg kender mennesker i hele Danmark, i alle aldre. Du må også have stiftet nogle bekendtskaber med det der personlige træning også. Det har jeg også. Jeg har mange gode bekendtskaber og nære tætte relationer, du ved. Og, altså, hvad hedder det? Ja, mennesker, jeg har lært at kende med igennem tidens løb, du ved, ikke? Ja. Altså, de fleste af de mennesker, jeg omgås med, socialiserer mig selv med, ses med og er sammen med, det er sportsfolk, folk, der træner og er aktive og er i gang. Ja. Folk, der er firmaet af virksomhedsdrivende, har børn og familier, du ved. Ja. Lever jeg og fungerer i bedste forstand. Mm. Okay. Og har et ordentligt godt liv. Ja. Okay. Nogle har levet, nogle har gjort, nogle har ikke. Det er meget forskelligt, du ved. Altså, jeg kan snakke med alle. Men det er godt. Så man kan lære hinanden i hvert fald, ikke? At jo. Alle lærer fra hinanden i hvert fald på en eller anden måde. Ja, det er jo sådan, det er. Hvis vi lige kigger en gang mere på fremtiden i forhold til måske, nu sagde vi lige før, at du er ikke familiefar endnu. Ikke endnu. Er det drøm? Det er det. Er det det? Ja, selvfølgelig. Okay, og hvad tænker du, at det du laver lige nu, tror du, det kan have nogen former for konsekvens, altså i forhold til med de her underground fight clubs og hooligan og sådan noget? Ja, det vil det nok have, men altså... Så nogle ting vil jeg også have holdt adskilt, selvom det bliver svært, fordi på et eller andet tidspunkt vil man måske blive et kendt billede eller genkendt af en eller anden, der følger mig, og det vil måske have et eller andet. Du kan også blive genkendt for alt muligt andet, så det er jo ikke det, du ens for. Men du vil ikke finde på at stoppe det, for hvis du får børn og tænker, okay, ved du hvad, det her slås og brugen af fysisk kroppen, det bliver for meget nu, for jeg skal være familiefar. Det kan jeg ikke sige nu. Før jeg sådan kan sige det, så skal jeg stå i situationen. Ja. Jeg skal stå med mine børn, min dreng, pige, et eller andet. Ja. Okay, så det er ikke noget, du har tænkt over nogensinde, at du gerne vil måske væk fra det? Ikke væk fra at slås, ikke fra at træne, ikke fra at bokse kamp, ikke væk fra de ting der. Nej. Overhovedet ikke. Okay. Altså, jeg har det sådan lige nu, da jeg ikke klar til det. Nej. Kan man det er vildt, at jeg er for travlt, jeg har for mange ting, jeg gerne vil, jeg har for mange steder, jeg skal være. Ja. Og hvad hedder det, det vil være noget rod. Ja, selvfølgelig. Jeg vil gerne spørge, kan man være hooligan uden at slås? Kan man det? Nej, det kan man ikke. Så man kan ikke bare være med til at råbe lidt? Det kan man ikke fucking kalde dig hooligan. Nej, så man skal slås. Okay. Ja, men altså, det der er det, er, når man er hooligan, så bokser man jo for sit hold. Ja. Det hold, man nu tror på. Ja. Eller holder med. Ja. Det er dit hjerte ligger, den fodboldsklub, der har dit hjerte, du ved, ikke? Ja. Det er jo tit og ofte sådan, det er. Og kun efter aftaltid, ikke? Så I smadrer ikke hinanden, hvis du bare... Nu er du på Østerbro, for eksempel, eller ikke? Du smadrer jo ikke en eller anden herfra, hvis du bare ser ham gå rundt i en FCK-trøje ved Fældeparken. Det
det. Okay, så det er ikke sådan, altså, det fungerer? Det der vil kunne ske, altså, hvis jeg er sådan et sted her, det er, at altså, jeg er jo ikke opsøgende, jeg opsøger ikke noget som helst. Altså, ja. Det gør jeg ikke. Jeg passer mig selv og passer min egen ting. Hvad hedder det? Og jeg gør jo netop lige præcis de her ting, to ud af bokser i skoven, eller bokser underground street fight, for at få afregeret og komme ud med alt det her. Ja. Så du behøver det ikke her? Jeg behøver det ikke her, og jeg ser ikke alle de der ting, og jeg har ikke behov for det, fordi jeg er dejligt afbalanceret, fortrænet og afregeret, og brugt min krop og min energi og mine kræfter på en rigtig måde, du ved. Så, okay. Altså, det er godt i hvert fald, det aftaler, og det er ikke lige pludselig ud af den kaffe. Ja, men så er det også en ting, jeg vil også skynde mig at sige, du ved. Altså, en anden ting er også, at vi blev bedre herhjemme til at, hvad hedder det, at i hvert fald omgås hinanden, tror jeg. Mm. Altså, så er det jo godt, at vi ikke kan lide hinanden, eller vi hader hinanden, og nogen hader hinanden mere end andre, og nogen går mere op i det end andre. Ja. Nogen er totalt fodboldorienteret, du ved. Jeg er sådan lidt mere, hvad hedder det, til den friske side der, ikke? Jeg er for at slås. Jeg føler mig, jeg kan godt i fodbold, jeg elsker at komme på stadion, og hvad hedder det, jeg elsker sydsiden, jeg elsker alle mine medfans, og alt, hvad det indebærer og rummer, der er i det omkring det, du ved, når vi er på away tours og alle de der ting, der er ikke noget. Så elsker du mig, jeg føler at vokse i Brøndby. Han er stærk. Det er nok også derfor, jeg ser lidt op til dig med det der træning. Det giver mig lidt mere motivation. Det kan være, du ser ham en dag, når jeg aftaler en tid. Jeg ved ikke lige, om jeg kommer ud i skoven på et tidspunkt. Det vil være en kæmpe overraskelse. Ej, det vil være en vild transformation, jeg også gå igennem der, tror jeg. Bare helt skaldet, bare være Celine der, så kører vi bare. Er der håndbind, og så er der gang. Det vil være sygt. Men Simon, også da jeg ringede til dig for at høre, om du ville være med, der kan huske, der forklarede du, at der er ret mange medier, der har skrevet til dig. Mm. Det er der. Og det gider du ikke? Jamen, det der er det, det er, at, hvad hedder det, for at starte for en ende af, så er jeg blevet kontaktet af en masse forskellige, hvad hedder det, tv-redaktioner. Er det ikke det, det hedder? Jo. Ja. Og hvad hedder det, det jeg har, sådan som jeg har det, der, jeg ønsker, at jeg holder det her for eksempel kort i et lukket forum, så længe som det er muligt, du ved. Jeg ønsker ikke, at det får overskrifter. Jeg ønsker ikke, at det får et eller andet indslag i TV2, eller et eller andet, hvor der bliver sagt et eller andet, og der bliver givet en, eller der kommer nogle forkerte øjne på det, der kommer en forkert udtalelse omkring det. De kan tviste det, eller hvad? Det kan tvistes på en måde, som det ikke skal. Det synes jeg vil være pisseærgerligt. Hvad hedder det? Af mange gode årsager. Og det samme med alt muligt andet. Og ellers er det også, fordi de her ting, jeg gør, grund til, at jeg har gjort det, det er for min egen skyld. Mm. Det er ikke for opmærksomheden, det er ikke for at se mig, høre mig, eller alt det der lort. Det er for min egen skyld. Jeg gør det for mig selv. Kan du følge mig? Jeg har ikke behov for, at hele verden, eller alle sammen ved, eller hele Danmark ved, hvem jeg er, du ved, eller alt sådan noget, man ikke kan tage ned og handle, man er lugen af, man skulle lade ham der få fjernsyn, du ved, og slappe af, man er lugen. Ej, det kan du følge mig? Ja. Er der nogen af drengene, der synes, det er nederen? Nej, eller der er ikke nogen, der synes, det er sådan, at eller i miljøet, at det ikke er fedt, du er ude og tale om altså, de her ting? De fleste mennesker, eller de mennesker, jeg har omkring mig, de er indforstået med det, jeg laver. De ved godt, at jeg ikke sidder og siger noget, jeg ikke kan stå inden for. De ved godt, at jeg ikke slynger et eller andet ud, som kommer tilbage igen. Ja. Så der er vi helt afklaret med de der ting. Ja, okay. Og jeg er ret overbevist om, at de fleste synes, det er blæret, det jeg er i gang med at lave. Ja, de støtter mig og hjælper mig og bakker mig op. Sådan der, og jeg er med mig hele vejen. Ikke? Ja. Men ellers så har DR1, DR2, DR3, DR Unge, Censur TV, dem der har lavet Bandekrigerne, dem der har været i Afghanistan, Irak, TV2, TV3, og så er der noget andet også, der er kontaktet med. Du har bare sagt nej til alle sammen? Helt ordentligt. Der var også en, der ville lave en, der hed Christian, faktisk en supersprød gut. Ja. For han har lavet for Censur TV, tror jeg. Mm. Han ville gerne lave en dokumentar, hvor de så følte mig, hvor det var lidt ligesom Conor McGregor, hvor vi følte mig, at vi måske prøvede at gøre det sådan så, at jeg starter fra ingenting og ender et helt andet sted. Mm. Han havde i hvert fald en forestilling om, at det var sådan, det skulle lave. Så det synes jeg faktisk, at vi blærer nok. Ja. Fordi jeg kommer jo for ingenting. Mm. Altså, ja. så det fangede mig, men alligevel ikke. Du ved, fordi det der med, at han skulle filme mig fra morgen til om aftenen, og alt, hvad jeg laver, alt, hvad jeg gør og sådan noget. Du ved, der bliver bare sådan rimelig. Ja. Det kan jeg forstå. Jeg ved det ikke helt, mand. Det bliver bare sådan lidt, du ved også, med de ting, jeg laver, og de ting, jeg gør, og sådan noget, du ved. Sådan er det. Det fylder måske lidt for meget, der er helt tiden i rummet. Det vil sådan være en grænseoverskridende for mit privatliv, sådan der. Ja. Men altså omvendt, så kan man jo klippe og rette og redigere alt muligt i det, ikke? Ja. Du er ikke så glad for at snakke om dit privatliv? Er du jo, der har du det fint nok med. Ah, okay. Jamen, jeg vil gerne lige spørge for nu, hvor du talte om det der med, at du ikke kommer fra ingenting, for jeg kunne forestille mig, nu må du bare ramme mig, hvis jeg siger forkert. Jeg kunne forestille mig meget af de her miljøer,
Fordi man har den der vrede i sig og nogle dæmoner i sig. Det må også komme fra et sted. Ja, det er klart. Jeg ved ikke, og I må alle sammen have noget til fælles. Jeg kender også rigtig mange forskellige slags mennesker rundt omkring i Danmark, så jeg kender mange historier. Ja. Så jeg kan også godt høre sådan, hvordan har dit eget liv været som barndom? Altså, hvordan har det været? Har du boet med to forældre? Har de været skilt? Hvordan har det været? Har det noget at gøre med, hvorfor man måske bliver hooligan? At man også har lyst til at finde sig et fællesskab, der gør, man har brug for nogle brødre, fordi man muligvis ikke selv har haft det derhjemme. Kan jeg spørge dig om det? Sådan, hvordan har du selv haft det som barn? Det kan man godt. Altså, bare lige for at sådan lige svare på det spørgsmål, så er der mange forskellige årsager til, at folk de gør det her. Det kan være folk, der kommer fra et helt almindeligt, godt familieliv og har haft en god opvækst og alle de her ting, men som er begyndt at træne, og som lige pludselig tænker på, okay, hvor godt med at udslås, men ikke laver sådan noget som helst. Ja, det er kriminelt. Ja, ja. Passer sin skole, passer sit arbejde, passer sin træning, passer sin ting, familie, alt. Mm. Der er ikke nogen i familien, der ved, at han gør det her. Kan du følge mig? Ja, okay. Fordi han kommer måske fra en fin familie. Ja, så det har vi også. Så det er meget forskelligt. Det er ikke bare fodboldbøller, det er ikke bare folk, der har levet sus og dus, eller har haft et hårdt liv. Det er også almene, normale, anstændige mennesker, du ved, som kommer fra ordentlige familier, som er på en eller anden måde blevet fristet til det, eller fået væk et eller andet ind i sig, det skal blive jeg nødt til at prøve. Ja. Og den eneste måde, man får nu af på, om man kan lide det der, det er ved at prøve. Ja, så elsker du det, eller så kommer du ikke igen. Ja, så bliver du bange, og så... Ja, så er det, så kommer du helt sikkert ikke igen. Det, du ved, okay. Men uden at sige for meget, fordi det er sådan lidt en personlig ting, så jeg har haft et hårdt liv, der har været knald på, jeg har ikke nogen uddannelse, jeg har arbejdet med alt muligt forskelligt, du har været ind og ud af fængsel i 6,5-7 år, boet i Spanien 2 år, været i Sydamerika 3 år bo, jeg har været helt Sydamerika rundt, jeg har prøvet lidt af hver, jeg har været igennem det meste, set og hørt, det meste også, jeg har prøvet en del, du ved. Mm. Så det er din måde at stikke af på, altså bare ikke stikke af, men komme væk. Ja, det er altså, måske et tilflugtssted, og et tempel. Det er din yoga-måtte, kan man godt sige på en eller anden måde. Det er jo sammenligning. Det er min fucking yoga-måtte. Det er rigtig, det er ikke engang løg. Det kan man faktisk godt sige. Ja. Og det er jo op til mig selv, hver gang jeg gør de her ting. Der er ikke nogen, der tvinger mig til det. Jeg er klar over risikoen. Jeg er klar over, hvad der nu end kan ske. Ja. Alle de der ting. Konsekvensen af det, mener jeg. Jeg er klar til konsekvensen, risikoen. Jeg har sat mig op til det. Jeg er indforstået med det. Ja. Det er vi alle sammen. Så det er jo derfor, at det går ordentligt til under ordentlige forhold. Det kan faktisk ikke blive ret meget mere blæret. Altså, lige mere ægte, reelt og ærligt. Ja. Fordi det er uden våben. Vi er ens. Ja. Altså, så det her ar, vi kommer med det samme. Det ar, der har ikke noget med det at gøre. Eller? Det ar her, det kommer fra en, der skar mig ud med en kniv. Ikke et aftageslåskamp. Det var et private. Okay. Ja, hvad, det var rigtig bitch. Jeg tænkte tit over det sådan, hvad det, du ved? Er der nogen, der har brugt en kniv ind i de kampe? Ja, jeg tænker, det må man ikke. Nej, det må du ikke. Nej. Okay, så det der, det er bare en privat. Det her, det er for gaden af, du ved. Ja. Det er fra gaden af. Ah, okay. Det er en helt anden snak og en anden ting, men der er mange, der har spurgt mig, så det er fint nok, du spørger mig. Hvis folk kommer ind og sidder og hører det her, så er det faktisk rart nok for mig, fordi jeg er ligeglad, jeg sover fint om natten. Jeg lever i bedste forstand. Jeg vågner op hver dag, kigger mig selv i spejlet og siger, at jeg er for blæret, kan du følge mig? Lækkert, og jeg har det godt, og det påvirker mig ikke det mindste. Men jeg er glad for, at du spørger mig, fordi der er rigtig mange, der spørger hele tiden, det kan godt blive sådan lidt, du ved. Men jeg har bare snart skrevet 1000 gange, og det er for en fucking kniv, mand. Altså, jeg lavede et opslag også på et tidspunkt, hvor man kunne se, at jeg har fået skåret hele hovedet op, du ved. Okay. Jeg får, det kan jeg godt huske. Vise folk, hvor vildt det så ud der. Ikke? For mig er jeg jo ligeglad. Der er ikke noget i det der. Men det ser fedt ud, altså. Der er ikke så meget. Det er bare... Jeg kan det der. Hvad hedder det? Har du med, Arlen? Eneste, jeg vil gerne spørge om, det er... Ifølge for eksempel det at være hooligan, ikke? Jeg kunne forestille mig fra mediernes side, at de ser det måske som en bande, men er der hierarkier altså i hooligans, ligesom en organiseret bande? Er der nogen, der sådan er... Det har jeg jo set for eksempel i film, i de der engelske hooligans, der er der sådan en ældre mand, der måske sådan styrer det hele. Er der sådan noget... Er der hierarkier? Ja, det er der vel altid. Det er der vel alle steder. Det er der også i børnehaven og i selvfølgelig. Følge mig. Det er rigtigt. Men det er der jo. Okay, den stærkeste overlever, man. Ja. Så der er stifter. Er der sådan... Ja. Okay, det er der. Ja. Okay, fedt nok. Okay. Men, så det er ikke bare en masse... Ja, der er jo nogen, der har... Så er der nogen, der er epitaleret, stabiliseret, grundlagt, kæmpet, gjort... brunge hentet alt muligt til bordet, du ved, så det er jo klart. Ja.
Så nogle mennesker og personer, de har jo en god grund til at sidde, hvor de sidder, og er, hvor de er der, ikke? Og så hvis man gerne vil være det, så hvad, kan alle blive optaget? Eller er det... Alle kan ikke. Alle kan ikke, okay. Kan ikke. Så vi kan ikke bare... Det gør man så, det gør man så, ikke muligvis, det gør man så fortjent. Ja. Det gør man så fortjent til, du ved. Ja. Og hvad hedder det... Ja. Ja. Det bliver ikke den her gang for Emil, så. Nej, det gør det nok ikke. Man kan ikke bare smide en ansøgning. Nej, man kommer ikke bare... Nej, ikke bare uopfordret ansøgning og sige, nej, hey... Det gør man ikke. Altså, det er heller ikke for alle. Nej. Det er også et lukket forum, og det er også et ømt punkt at tale om. Også for mig. Ja. Men altså... Ikke, jeg har ikke sagt noget, som jeg ikke kan stå indenfor. Jeg har heller ikke sagt noget, som jeg ved vil være noget rod for os, eller give bagslag eller andet. For jeg bokser stadig, har stadig tænkt mig at bokse, fortsætter med at bokse. Også i skoven. Ja. Også i King of the Speed. Jeg skal snart bokse igen. Jeg er super klar. Spændt op. Fedt. Helt varmt. Vi holder ved du, hvem din modstander er, eller... Okay, det ved du godt. Ja, jeg ved altid, hvem der er. Jeg ved, hvem min modstander er. Jeg ved, hvornår jeg skal slås. Jeg ved, hvad for en dato, tid, boom, sted, alt. Så du er klar? Jeg er klar. Stærk. Fedt, sådan. Vi holder med dig her. Ja, vi er her. Hvad hedder det? Simon, kæmpe tak, fordi at, du gad at komme her i dag. Det der med, når du siger, at du har sagt nej til alle de der medier, jeg altså, føler mig så privilegeret over, at sidde her i vores slattende sofa her på Østerbro. På Østerbro endda. Ja, det er fedt at få dig her. Jeg var lige ved at tage min Brøndby-hue på. Ja. Ikke? Jeg gør det, når jeg løber rundt. Ej, det er for fedt, og tusind tak, fordi du gider at svare så uddybende og beskrivende. Det har fandme været fedt. Mm. Og af respekt for alle vores tidligere gæster i takketalen, jeg tror lige, jeg har været det niveau mere spændt, når du skulle komme ind her i dag. Ja. Tusind mange tak. Det har været så fedt. Og plejer ikke bare at stå op så tidligt, så det... Eller, jo, du gør jeg, ikke. Ja, jeg gør ikke, så ja, det har gjort dagen fed. Du skal op og i gang. Ja. Ja. Jeg var i gang. Nu er vi i gang. Nu er vi her. Ja. Men det har været sjovt. Det har været noget fedt. Nyt og en ny oplevelse, noget jeg ikke har prøvet før. Helt og sikkert. To super sprøde gutter, så der er ikke så meget træ, faktisk. Fedt, du nævner ham. Det bliver han glad for. Ja, så tusind tak alle sammen, fordi I gad at lytte med til 10. episode af takketalen. Og vi håber selvfølgelig, at I fortsat har lyst til at følge os på Instagram, YouTube og TikTok og hvad fanden der ellers er derude. Og Simon, vi sætter også det hans Instagram. Og Simon, folk skal følge dig, fordi du er en fucking motiverende mand. Altså, hvad hedder du på Instagram? SimonSays1312. Ind og se hans seng. Ja. Nogle ret vilde videoer. Ja. Tusind tak, og vi ses bare, før I ved af det. Hey. Hey.